monteret musik og højtaler hele beduljen i bilen. Hvordan kan det være? Ja, det er jo fordi muligheden byder sig, fordi i klassen der skal vi alle sammen veje 620 kilo. Og jeg er sådan en slank fyr, så jeg plejer at køre med 28 kilo bly. Så det passer lige med en 1000 watt forstærker og så lidt højtaler. Og der var så en sponsor, som noget der hedder Autotech, som så gerne vil sponsorere sådan et anlæg, så vi kunne få lidt musik i gaden. Man kan jo høre dig langt væk fra, når man lige kommer forbi. Der er eddermame drøn på. Hvad får du sådan nogle reaktioner fra med- og modkører og andre, der sådan går forbi og hører dig drøne musik ud af højtalerne? Nej, det er tydeligt. Jeg tror, at folk de tager godt imod det. Og nu er de jo begyndt at samle ind til mig. Så jo, jeg synes, at det er en succes. Giver det noget dig selv? Jeg så, du sad med lukket øjne og hørte rockmusik af AC/DC lige før. Får du lidt opladning ud af at sidde her og høre rock? Ja, det er da så beroligende at høre nogle gode klassikere. Så, men teamet de er efter mig. Jeg må ikke høre kællingemusik. Det skal være noget med noget fikstråd. Du skal noget hegn, og du skal ud og give den noget gas bagefter. Ja, så... Held lykke med. Tak skal du have. Ja, det er altså ikke så helt normalt i racerbilerne, at det er anlægget, man har brugt rigtig meget krudt på, men det skal der også være plads til.